Hej og velkommen til TV-avisen. I dag skal vi sådan set se lidt på en gammel podcast, som der har været en, der har smuglet klandet ind i, som der ikke måtte være. Og så skal vi se en fælde, som der er en, der har prøvet at dræbe andre Minecraft, men i Minecraft-verden. Vi håber, I ser med og have en rigtig god aften. Vi ses. Vi har det. Ja, okay. Er I klar? Vi har fundet ud af, at hvis man trykker her håndtaget, som jeg gør lige om lidt, så kom der en eksplosion, fordi der var nogen, der havde smuglet noget TNT ind i. Vi ses. Ej, ej, ej. Det var ikke så godt, men nu skal vi videre til den der fælde, som der var nogle andre, der var på at dræbe de andre med. Vi har fundet ud af, at hvis man trækker i det her håndtag, så vil fælden blive udløst, og han vil gemme sig op. Lige med. Det havde jeg ikke ønsket at prøve. Okay, så fik vi set lidt på, det var alt, hvad vi havde i dag. Og nu skal vi bare hjem og have en rigtig god aften. Der kommer mange flere. Og nu vil jeg bare sige hej og held og lykke. Nu kan I få lov. Nej, ikke alligevel. Det havde tænkt jeg ikke på start. Men undskyld.